EasyBot og Scannet har indgået et samarbejde, der gør det nemt for dig at lave produktspecifikke AdWords-annoncer til din webshop. Når du opretter dig som bruger hos EasyBot, beder vi om et link til dine produkter. Det finder du her under Indstillinger. Klik på Prisindeks. Klik derefter på EasyBot. Og her finder du den adresse, du skal kopiere og klippe ind i brugeroprettelsen hos EasyBot. Så nemt er det. Nu mangler du kun at angive, hvilke produkter EasyBot skal læse. Det gør du på det enkelte produkt under Prisindeks, og sæt et lille flueben ved EasyBot. Så kommer produktet med. Hvad du ellers skal gøre, kan du se i videoerne herunder. Har du en webshop 1 hos Scannet, er proceduren lidt anderledes. Der skal du kontakte os på salg@scannet.dk eller ring direkte til EasyBot, så guider vi dig videre. Tak fordi du kiggede med.